præcis på slaget 7, som blev det, og det er fordi, at årets herrehold 2012 er lige ved at blive delt ud her, og det indeholder altså flere af spillerne fra aftens finale, men det kan vi altid lige kigge på i løbet af udsendelsen her, Svend. Dit umiddelbare bud på en vinder i dag, hvem er det? Jeg tror, set ud fra den betragtning, at Gentofte har lært noget mentalt af første kamp, har hjemmebane, tror jeg på, at Gentofte i dag vil bringe sig ind i striden igen. Dermed ikke være sagt, hvem jeg tror på vinder det guldet i sidste ende, fordi det er, synes jeg, er meget åbent, men jeg tror en lille smule overvægt til Gentofte. Ja, vi har altså Drew Venables, hæveren i billedet her, og faktisk hele Middelfart-holdet. Og det er altså dem, der er i grønne trøjer i dag, og Gentofte hjemmeholdet i blå trøjer. Hvis de nu får stoppet Andrew Town i dag, hvis de nu får stoppet Chris Koslarik, så har man lidt talt om, at så er Middelfarts ligesom våben, angrebsvåben væk. Hvem skal han så sætte sin lid til, Jakob Petersen? Altså man kan sige, i hold på det her niveau har sjældent mere end 2 virkelig stærke angrebsvåben. Så hvis de får stoppet de 2, så har de virkelig en god udgangsposition. Men selvfølgelig har de andre spillere, synes specielt på midten, deres 2 centerangriber, har Middelfarts 2 center har udmærket spil, men centerspillet er mere sårbart. Det kræver rigtig, rigtig godt modtagningsspil og forsvarsspil for at kunne udnytte dem i angrebet. Og kigger vi så ned på den anden side af banen, hvem er det så, vi skal se på her som Gentoftes profiler, og dem, der skal genrejse det her Gentofte-hold også fra i mandags? Altså man kan sige, at Gentoftes nummer 14, Kasper Munk, er jo normalvis et meget farligt angrebsvåben. Han har været hæmmet af skader herop til finalerne, så derfor er han nok måske ikke helt, hvor han burde være i forhold til sådan et finaleforløb her. Men han er i gang igen nu, så må ikke han bliver bedre og bedre fra kamp til kamp. Så han er i hvert fald en meget, meget vigtig spiller hos Gentofte. Og nederst i billedet her er altså netop Kasper Munk med nummer 14 fra Gentofte-holdet. Hvis nu den her optag, den har gjort dig klogere på, hvem det er, der vinder aftens kamp, så synes jeg, at der er en god mulighed for at gå ind på Danske Spil. Der er altså op til flere forskellige odds på den her kamp, og vil også være live odds under hele kampen. Så har man en eller anden ekstraordinær volleyballviden, eller bare en fornemmelse af, hvem der vinder den her kamp, så er der altså en mulighed for at tjene mønt inde på Danske Spils hjemmeside. Kan Peter Borglund, kan han ændre noget sådan rigtigt i forhold til sit angrebsspil, i forhold til hvad vi så i mandags for det her Gentofte-hold? Jeg tror, at Peter Borglund tror på det koncept, han har opbygget over hele sæsonen, og når man har coachet sit hold over en hel sæson i 30 kampe, så har man en ret klar idé om, hvordan det er, vi gerne vil spille. Nogle gange lykkes det lidt bedre end andre, og det lykkes ikke helt optimalt i mandags, men det kan lige så vel lykkes i dag, så jeg tror ikke, vi kommer til at se de store ændringer. Men vi vil vel se et Gentofte-hold, Svend, som kommer ud med sådan lidt en fanden i voldsked i dag. Altså, de skal vise noget over for det her hjemmepublikum. Ja, det er jeg enig i. Og altså også en del, der er mødt op. Her har vi lige Jakob Winther og Drew Venables i billedet fra Middelfart. Og jeg tror så småt, at vi er klar til at gå i gang her fra Kildeskovhallen med en lille forsinkelse på 5 minutters tid. Sebastian Mikkelsen er det, der står klar ved saven dernede. Kommer i gang der. Og gode blokader fra Gentofte i de 2 første angrebslag fra Middelfart her. Og altså starter kampen med et point. Ja, vi kan i hvert fald se, at Gentoftes blokade matcher først Chris Koslarik, og derefter 3 mand på Andrew Town. Og det er netop det, altså de skal være gode til at flytte de her spillere, og så skal de altså være skarpere i de save. Det var også et af de problemer, de havde i mandags, så vi ser det lige igen her, at
gode 2 meters penge ud. De skal ind og have presset Middelfart lidt mere på savene. Der er jo ingen tvivl om, at gode server giver en meget bedre basis for blokadespillet. Svenske Peter Jonsson med serven. Og så er Kasper Munk, der totalt viser den modtagning der. Og så Chris Koslarek, der altså giver en føring til Middelfart-holdet. Ja, og med sådan en gratisbold, som vi kalder det, hvor bolden kommer meget, meget nemt over til modstanderen, der spiller begge hold så højt et tempo, at blokaden har meget, meget svært ved at nå på plads. Rune Hus, som angriber her på midten, er en utrolig stærk og hurtig spiller. Man kan se, at han slår simpelthen bolden væk på nummer 5, Jakob Winter. Joachim Larsen og serven, nordmanden fra Gentofte. Venables op til Town. Og så en hævning til Koslarek, og den kan de altså ikke få fingrene på i Gentofte defensiven. Hverken Christian Petersen eller Sebastian Mikkelsen kan stoppe den der fra Koslarek, der er kommet godt i gang. Ja, man kan sige, det er selvfølgelig stadigvæk ganske få bolde, de har spillet, men Gentofte har jo faktisk stoppet Andrew Town de 3 gange, hvor han har fået sin hævning, men det er stadigvæk ikke lykkedes at stoppe Koslarek. Rune Hus her i billedet med nummer 18. Klar til at save, en af dem, som holdt niveau i mandags for Gentofte-holdet. Her så vi lige et eksempel på det, som Middelfart har haft god succes med i deres finalekampe. Få den hurtigt ind til centerangreb, i stedet for at hæve den helt ud på fløjene, simpelthen afvikle bolden noget hurtigere. Ja, det var Middelfarts dansker Jakob Winter, der desværre missede, men som regel lige i starten af kampen skal de lige have indstillet sigtekålen, både hæver og angriber. Venables hæver over til Town, men igen god blokade, så er det altså den efterfølgende bold, der ikke bliver helt god. Faktisk har Gentofte et godt blokadespil på Andrew Town her i starten af kampen, har fået stoppet ham. Det var, kan man sige, lidt uheldigt, at de ikke fik bolden i forsvaret, men lad os se, om det fortsætter. I billedet her, Andrew Town. Og flot centerangreb af Jesper Jensen, som jo lige her inden kampen blev valgt som den ene centerspiller på årets hold. Ja, Gentofte har altså hele 4 spillere med på årets hold, plus træneren Christian Petersen, der saver en af dem, som en af de få, som ikke er valgt. Ja, man kan sige, årets hold, stemmerne bliver jo afgivet i, kan man sige, ugerne før finalrunderne går i gang, og det er jo udtryk for, at Gentofte har spillet en god og stabil sæson, hvor man kan måske sige, okay, Middelfart ligger nu som de bedste umiddelbart, men ikke har så mange med på årets hold, en enkelt spiller. Men de er kommet godt i slutningen af sæsonen, og derfor er der måske ikke faldet så mange stemmer af på det tidspunkt, hvor de skulle afgives. Ja, vi kan altså lige vende tilbage til det her årets hold i en af pauserne. Bare løfte den over til John Galloway der. Mikkelsens hæver, og så kommer der et drøn og et smash fra Joachim Larsen. Altså bringer Gentofte op på 6-6. De følges godt ad, de to hold. Ja, det er en tæt kamp lige nu. Og Joachim Larsen, Gentoftes nordmand, kommer ind på det, der hedder en pipe, en backspike, en angrebsspiller, der kommer bag fra banen og slår den ned. Og så det virkede det her med, hvor Jakob Winter først slog i nettet, der slår Peter Jonsson altså ned. Man ser ofte hæver i starten af en kamp spille forholdsvis meget til centerspillerne,
for på den måde at gøre det svært for modstanderens blokade at komme på plads. Så bliver de tvunget til at holde øje med det hurtige spil på midten. Og det så vi igen her, Jesper Jensen. Og ideen med det er simpelthen at få åbnet siderne. Det er at gøre det svært for modstanderens blokadespiller at vælge. Hvis de er nødt til at holde øje med det hurtige angreb fra midten, før de kan bevæge sig ud til en af kanterne, så begynder det at skabe huller. Og den holder altså den der til stor fortrydelse for Ben Raymond. Han mener ikke, den er inde, men linjevogteren står lige ved siden af linjedommeren, og det er så point til Gentofte. Jesper Jensen, der lige får sad for langt. Og så er det John Galloway her med nummer 9. Altså fløjtet til Middelfart, der ja. 9-8 står den. At det er lidt ærgerlig fejl. Der bliver dømt overtrådt på Gentoftes nummer 9, Joachim Larsen. Egentlig en ufarlig situation, hvor han skal vende sig om i banen, og i den der vending træder han så ind over. Mikkelsons helt over til Joachim Larsen, og det er point igen. Kommet rigtig godt fra start, Joachim Larsen. Ja. En vigtig spiller for Gentofte at få gang i. Ja, han gør det helt rigtigt. Han slår ekstremt højt til bolden, og så han rammer toppen af Middelfarts blokade, og den er svær at styre for dem, så den ryger videre ud af banen. Two Venables hæver over til Andrew Town, og den der snupper Libor Alijevski og rører tilbage, så får de muligheden igen, Koslarik. En modtagning af Libor Alijevski gør altså, at Koslarik her med nummer 8 får en god mulighed, og den udnytter han. Koslarik har vundet stort set alt, hvad han har rørt ved indtil videre. Og det gjorde han jo ikke i de første 2 sæt over i Middelfart. Så måske er det i hvert fald en ændring fra Middelfarts side. Nok ikke bevidst. Og lige hentet den der Venables. Og ikke i denne omgang. Går på blokaden, og derfra ud af banen, eller i hvert fald langt tilbage i den, og 10-10 til Gentofte. I Gentofte. Det er en typisk start på sådan en kamp her. Holdene, kan man sige, følger hinanden lidt an. Og jeg er sikker på, at den vil åbne sig op, selvom det har været rigtig godt spil indtil videre. Blokade. Christian Pedersen, der kun hopper op en mand mod Andrew Town. Det gør han 2 gange i streg. Han er altså ikke død endnu. Fantastisk bold, vi har gang i her. Alijevski over, og så Christian Pedersen, og den ryger helt ude på tilskuerrækkerne, efter han har blokeret 2 gange. Rigtig flot over for Andrew Town. Ja, så får han altså lagt den op på række 7 i Kildeskovhallen. Lidt ærgerligt for Christian Pedersen her. Christian Pedersen har rigtig, rigtig godt fat i sit blokadespil, specielt mod Andrew Town her i starten af kampen. Det er jo sådan, at de her spillere, de satser benhårdt i serven, og det giver nogle servefejl. Det er jo ikke sådan, at de kunne have sagtens serve den i spil, hvis det var det handlede om. Men det bliver simpelthen for let for modstanderen, hvis man bare laver en let serv. Ja, Koslarik fortsætter sin fine stigning i den her kamp, og de skifter simpelthen nærmest til at tage point i hinandens serv lige nu. Ja, og det er jo faktisk udtryk for, at kampen er på et højt niveau. Det er jo det, man ser internationalt gode kampe, at holdene er gode til at vinde, når modstanderne server. Og man kalder jo faktisk et breakpoint, hvis man vinder, når man selv server.
Fordi de point, man scorer, når man selv server, det er de svære point. Så laver man 2, 3, 4 breakpoints i et sæt, så vil man i kampe på højt niveau vinde det sæt. Det er lidt dårlig modtagning egentlig fra Chris Kacplarek ender med at komme til gode Middelfart. Ja, det er en flot hævning af Middelfarts nummer 11, Drew Venable. Med en hånd lægger han bagover til et centerangreb. Alievskis modtagning ryger langt tilbage, og så Christian Pedersen, der slår den over, men Kacplarek snupper den. Så har de altså god tid nu til at få sat noget op. Gentofte er så fuldstændig total mis fra Jesper Jensen derinde. Hvad sker der her, Svend? Det er 2 gange, hvor det ser mærkeligt ud. Gentofte har god tid til at angribe, og får ikke sat noget ordentligt op. Sebastian Mikkelsen, Gentoftes hæver, mistimer en lille smule Jesper Jensen, og derefter tror jeg, han bliver i tvivl om, hvem han vil hæve til på anden bolden, så der kommer til at havne midt imellem Kasper Munch, nummer 14, og nummer 8, Jesper Jensen på midten. Så det, selvom det er Jesper Jensen, der måske kommer til at se lidt fjollet ud i den her situation, så er det faktisk hæverens arbejde, der ikke er helt optimalt. Lige i den situation tror jeg, det var. Men det kan også være omvendt. Og så slutter bolden af med, at Middelfarts hæver laver det, vi kalder et hæveroverspil, altså angriber på anden bolden. Det kommer som regel som en stor overraskelse. Spændende dueller, vi har gang i her. Og John Galloway sikrer et point til Middelfart, der nu altså er foran med 3 point. Ja, der har været nu 3 point for Middelfart i egen serv, og de rykker fra, og det er meget forståeligt timeout fra Peter Boglund, Gentoftes træner. Ja, hvad er det, der ikke lige har fungeret for Gentofte, altså der gør, at de ikke følger den her lidt udvikling, der har været hele tiden, med de skifter til at have et point? Ja, de sidste par servmodtagninger fra Gentoftes side har været knap så præcise, hvilket har skabt en lille smule uro i hævningen, og dermed mister man rytmen i angrebet. Og hvis man ikke får lagt pres på første bolden, så kan bolden måske godt begynde at køre over nettet et par gange, men Middelfart har fået overtaget i boldduellen, og derfor kan de så afslutte med at vinde den. Så en bedre servmodtagning og måske lidt klare aftaler, eller i hvert fald holde de aftaler, der er mellem Sebastian Mikkelsen, Gentoftes hæver og deres angriber, så kommer det nok til at køre igen. God plads der til Christian Pedersen, der kommer ud på eller yderst og får slået godt ned. Og det er altså også en utrolig vigtig kamp, den her, for begge hold faktisk, fordi vinder Middelfart den her, så er det et eller andet sted en lille matchbold. Altså Gentofte, de skal tilbage og have udlignet den her finalserie nu. Ja. Ellers er der virkelig, virkelig langt hjem. Så en utrolig vigtig kamp. Og det er den samme overtrådt fejl, vi ser her. I vendingen for en Gentofte-spiller trådt hen over midterlinjen. Og det er rigtig ærgerligt at tabe sådan en point, for de havde faktisk fået momentum i den boldduel. Jeg synes, at Gentoftes spil lige nu er en lille smule forkrampet. Lille smule paniske løsninger. I Vanderborg i serien. Ja, der ser vi Kasper Munchs store potentiale. Sætter af jo 3,5 meter fra nettet og slår bolden højt og lander faktisk helt op ved nettet. Han er så vigtig for det her Gentofte hold, Kasper Munch, i udkanten af billedet der. Vanderborg hæver den over til Kacplarek. Han får ikke ordentligt træf på det der.
Så igen fejl i Ja, der bliver dømt det, der hedder angrebsfejl af bagspiller. Kasper Munk, som får hævningen, og vil sådan set slå det samme slag, som han vandt i forrige duel, træder over angrebslinjen, og derfor som bagspiller må man ikke angribe i angrebsfeltet. Det er altså bare rigtig, rigtig ærgerlig fejl for Gentofte. Nu har de lavet 3 sådan tekniske fejl, som Middelfart er foran med 3. Og det er et udtryk for, hvor skarp en duel det her er. At der er simpelthen ikke plads til at lave de her fejl. Og den der modtagning, der bliver simpelthen for lang, og så er der en motorvej åben for Gentofte. Det vi kan se er lidt atypisk, at det Middelfarts servemodtagning består af 2 spillere, hvor langt de fleste herrehold spiller med 3 spillere i servemodtagning. Dels er fordi de har 2 rigtig, rigtig dygtige folk til det, og dels er det måske fordi, at Gentofte primært kører på det vi kalder svæveserver, som ikke kommer lige så hurtigt som en hård springserv. Bolden passerer uden for antennen. Bolden skal passere mellem de her røde og hvide stænger på siden af nettet. Peter Jonsson klar med saven. 3 point foran Middelfart og 6 point op til de 25, der altså kan give dem første sæt. Og så James Lott smash ned fra Gentofte, som man ikke kan holde inde på Middelfart-siden. Og så nu 2 point efter 17-19. Joachim Larsen ned for at save. Jeg synes, at Joachim Larsen har spillet en pæn kamp her i første sæt. Og den er altså god nok. Ikke noget i vejen med, at en bold rammer nettet i volleyball. Det må den gerne. Og 1 point nærmere. Og timeout fra Middelfarts træner Jakob Petersen. Og det er selvfølgelig klart, hvert hold har 2 timeouts per sæt. Og indtil videre har Gentofte taget 1 og Middelfart taget 1, så vi kommer også til at se 1 mere for hvert hold. Det er jeg næsten sikker på her op mod slutningen af afgøringen af sættet. Vi så meget i mandagens kamp faktisk, at Jakob Petersen hver gang, at Gentofte lavede 3 point, 2, 3, 4 point i streg, så var han lynhurtigt ind og tage timeouten. Er det lige så meget for at bryde den her rytme, eller hvad? Ja, altså et af trænertricksene nummer 1, når du slår op i trænerbogen, det er jo at tage en timeout, når de andre har en god serveserie. Ofte, selv på det her niveau, vil der komme en servefejl efter en timeout. Så det er en grund. En anden ting er jo at gå ind og snakke med sit hold om de justeringer, man kan lave. Lad os se, om Joachim Larsen han kan undgå at lave en servefejl her. Fint serve. Ben Raymond tager imod. Og så Andrew Town, altså hopper højt op i skyerne og laver point til Middelfart. Kan de nå at få den her? Det kan de altså godt. Den er i et spil, den der, men selvom Mikkelsen er helt nede og hente på jorden nærmest, ja, så bliver det et Middelfart-point i sidste ende, og 21-18. Ja, og her har vi et eksempel på, hvordan det faktisk er den gode serv, der starter den her duel. Selvom den kører over et par gange, så er det hele tiden Middelfart, der har presset på Gentofte og slutter af med at kunne vinde bolden. På en hård serv her fra Koslarik. Mikkelsen til Joachim Larsen igen er det, der laver point for Gentofte. Helt klart Gentoftes store spiller her i første sæt. Og Ben Raymond i billedet kan altså ikke rigtig gøre noget på modtagningen. Liberoen fra Middelfart med nummer 12.
virker det som om, at Middelfarts nummer 3, Andrew Town, som var den store spiller i mandags, er ved at komme op i det gear, han skal være. Har vundet de sidste 2-3 smash. Og nu skal han også ned for at save. Gentofte. En af de ting, jeg synes, man kan lægge meget mærke til i dagens første sæt her, det er altså, at der er meget, meget færre savefejl, end der var i mandagens kamp. Der blev stærkere, bedre saver i dag, og nu tager de så Christian Pedersen ud, og Mikkel Schultz kommer ind i Gentofte for save. Ja, Mikkel Schultz er jo en af vores unge, store talenter, en højt springende, boldsikker fyr, som nok inden for et par år vil være en af dem, der står på banen hele tiden. Og der er det er altså rigtig, rigtig ærgerligt tidspunkt at lave sådan en på. Det er heldigvis sjældent, vi ser det. Han plejer at være meget sikker i sin indskift. Det er langt den der fra Alievski, og så kan Peter Jonsson, altså 2 meter 3 mand fra Sverige og Middelfart, bare hammer den der ned, og 24-20, og dermed altså et sætbold til Middelfart. Ja, og timeout til Gentofte. Det virker som om, at Middelfart har en taktik om at serve på Gentoftes libero, Ibrahim Alievski, som har haft en lille smule problemer med at få specielt sine, kan man sige, fingerslagsmodtagninger på plads. Og det er klart, det giver en fordel til Middelfart. Det er altså spændende at se, om de kan holde næverne i ro, drengene fra Middelfart, indtil afslutningen på det her første og vel meget, meget vigtige sæt også for Middelfart at komme her og få en fornemmelse af, at der er ikke så meget, der har ændret sig siden i mandags. Nej, det er helt klart mentalt rigtig, rigtig vigtigt at tage det her første sæt. Og der ser vi igen et servemodtagningsproblem. Og det der kan de ikke gøre noget ved Gentofte, for de har ikke flere berøringer på bolden, og dermed altså et relativt sikkert sæt til Middelfart, i hvert fald, som vi kommer hen mod afslutningen. Ja, det starter jo tæt, og de skifter bold hele tiden, som de skal på det her niveau. Og så begynder der at gå lidt grus i Gentoftes servemodtagning, synes jeg specielt. Og så lige pludselig så er Middelfart væk. Der er det altså simpelthen for godt spillet lige nu, til at man kan misse et par bolde. De må ikke give dem de der 3-4 point, så er det kigger de sig ikke tilbage i bynborgerne. Hvis Gentofte kan få stabiliseret sin servemodtagning, så tror jeg, vi får et tæt sæt, men laver de her 3-4 svære bolde, så tror jeg, at Middelfart er for stærke. Ja, så spændende at se, om Gentofte kan gøre noget med sit materiale i andet sæt her. Peter Borglund står og snakker det igennem lige nu. Hvad tror du, Peter siger til dem? Altså, er det bare det her med, at man simpelthen skal have bedre modtagninger? Og nu har vi en anden klar på siden med et interview, nemlig vores reporter Rasmus Lykke. Det første sæt. Hvorfor det? Jamen, jeg synes, vi overholder vores regler eller aftaler. Taktikken den fungerer perfekt. De modtager ikke så godt i dag. Der serve er heller ikke det, vi forventer endnu. Vi forventer, at de kommer tilbage her i anden sæt med en lidt stærkere serve. Det er de nødt til. Og vores side-out, den er perfekt i øjeblikket. Vi vinder stort set alle angreb i side-outen, så derfor. Er der nogle ting, som der skal ændres til anden sæt? Nej, egentlig ikke. Det synes jeg ikke. Altså, vi har lidt forsvarsmæssigt. Der tager vi rigtig mange bolde, men vi kan godt tage flere. Der er mange, der sådan, hvor vi rører den, og så ryger den ud. Det skal vi lige prøve at se, om vi kan gøre lidt. Men ellers synes jeg faktisk, vi skal bare køre på og smile på, og så tror jeg så godt, vi kan tage den en gang til her i anden. Har I noget topniveau i den her kamp endnu, eller kommer der mere fra jer? Nej, der kommer meget mere. Ingen tvivl om det. Vi skal lige have alle spillerne i gang. Der er nogen, der stadigvæk lige hænger med skuffen. Det gør jeg selv. Og det kommer her i anden sæt. Ingen tvivl om det. Tak for det. Ja, det var fedt. Det er da okay at vinde med 5 point, hvis spillerne hænger lidt. Altså, jeg vil give ham ret i, at det ikke er alle på holdet, der har, sådan, kan man sige, strålet, men de har spillet meget stabilt. Det har de.
Og han er jo fuldstændig ret i med omkring Gentoftes modtagning, men også omvendt, at Middelfarts servmodtagning har fungeret perfekt. Og det bliver Gentofte nok nødt til at finde en strategi for at få spoleret, og det er... Hvad indeholder den strategi? Ja, man siger jo nogle gange, at nu går du bare ind og fyrer til den. Spørgsmålet, og det ved jeg jo ikke, om de har en taktik om at ramme bestemte områder af banen. Hvis man har det, kan det godt gå ud over kan man sige, svaghedsgraden af serven, fordi man sigter efter et område. Har jeg ikke kunne gennemskue endnu, men muligvis er der. Jeg tror meget, det man gerne vil, det er at prøve at sætte Andrew Town lidt ud af spillet ved at save på ham, og så save svært på ham. Ja, kan man sige, udfordringen er, at Middelfarts Libero fylder rigtig meget på banen. Nu er vi så kommet i gang med det her andet sæt. Et virkelig, virkelig vigtigt sæt for Gentofte. Bolden stadig spiller. Den er for lang, den der, men det får de altså ikke udnyttet helt ind foran Rundehus. Og så i stedet for Christian Slarek. 1-0 Middelfart. Ja, det var simpelthen ikke godt nok af Gentofte her. Der havde de en kæmpe chance for at lave det første point i kampen. Men ikke råd til at miste de der store chancer. Og Andrew Town her, 2-0 til Middelfart. Og hvor man kunne se i starten af kampen op til midten af første sæt, var Gentofte i stand til at spille deres hurtige centerspillere rigtig meget. De er forsvundet ud af kampen nu, og hvilket gør det lidt nemmere for Middelfarts blok og blokade. Og her prøver de altså at få det ind med Rundehus, men det lykkes heller ikke. God blokade for Middelfart. 3-0. De kan ikke få en bedre start på det her andet sæt, Middelfart. En meget fin blokade af Middelfarts nummer 5, Jakob Winther. Rundehus er sandsynligvis den bedste angriber, vi har på midten i volleyligaen. Så det er en god skalp at tage. Det er altså en fin højre fod, han får reddet den der Kasper Munk, men det er bare ikke nok. Middelfart-holdet er flyvende for tiden, altså 4-0 her i andet sæt. Christian Slarek, tidligere Marienlyst spiller. Ja. Og det var en netfejl, der blev dømt på Gentofte. Også udtryk for, at man er lidt stresset og en lille smule presset. Og så kommer man til at lave de her lidt, kan man sige, store bevægelser, som gør, at de får ravet armene ind i nettet. Vi har talt med store bogstaver i Gentofte-lejren lige nu. Ja, og der er ingen tvivl om, at det er et mentalt spørgsmål, fordi Gentofte er bedre end det, vi ser lige nu. Men de virker en lille smule hæmmet af omgivelserne, hvor det fede for holdet ville jo være, hvis de kunne få hjælp af hjemmebanen, og at det er dem, der har spurgt regere her i Kilsgårdshallen. Det kan sagtens nå at komme. Ja, publikum prøver i hvert fald at hjælpe dem i gang nu. Og lidt klapsalver. Det er et problem for Gentofte at komme bagud med 4 point fra start af. Så er det et langt sejt træk tilbage i andet sæt, hvor man højst sandsynligt vil være efter noget tid endnu. Og bare den der mentale kamp, der foregår, der er det er hårdt altid at være bagefter. Det er det. Og specielt når man også er bagud i kamp. Og man kan også se her i modsætning til starten af kampen, hvor Gentofte stort set hele tiden havde 2 eller 3 blokadespillere på plads, ser vi nu her, at Andrew Town får det, vi kalder til 1-1, fordi Rundehus har følt sig tvunget til at springe på Jakob Winther. Og så vinder han de bolde, helt sikkert. Christian Pedersen med sin venstre arm. Meget, meget, meget lange arme.
let point til Middelfart. Men det er jo rigtigt nok, som vi snakkede om. Gentofte bliver nødt til at presse Middelfarts modtagning, fordi indtil videre har de kunnet spille den perfekt op. Den er lige akkurat et par centimeter ude, den der. Det er ikke meget, men med skarpe øjne derinde, Kasper Munch. Så foretager Gentofte holdet så altså en udskiftning, og det er... Ja, det er Mikkel Simonsen, der kommer på banen i stedet for Jesper Jensen. Mikkel Simonsen er klart den mest rutinerede spiller på Gentoftes hold. Har spillet rigtig mange landskampe og finaler. Ja, han undrer sig her, Christian Pedersen. Og Jakob Winter ned fra Save. Den eneste dansker på banen for det her Middelfart-hold. Så det er altså Kasper Munch. Han har noget skudstyrke i den der arm. Gentoftes nummer 14, Kasper Munch. Det har han helt sikkert. Men når man nu har set ham spille mange gange, kan man godt se, at han ikke er helt i form der, hvor han skal være på grund af den langvarige skade, han har haft, hvor han ikke har kunne hoppe. Men han kæmper en god kamp for at få maksimalt ud af det. Man kan jo sige, at efter Peter Boglund tog timeout ved 0-4, har holdene jo fulgtes ad. Så der er måske ved at blive stabiliseret et niveau for det her sæt. Det eneste, der måske kan... Så vi lige Martin Stenderup i billedet her. Også en mulighed for Peter Boglund at sætte ham ind. Det eneste, der måske kunne bekymre lidt ind til det her point, det jeg gerne ville have sagt, men det var det eneste, der kunne bekymre lidt, det er, at de havde stadigvæk svært ved deres modtagninger. Og de bliver nødt til at vinde de der point på et tidspunkt, sådan, så de får lidt i sin egen sag også. Nu skete det så her, og kommer på 6-8. Og langt udefra der, Andrew Towner, og 3 blokerede spillere på den, og endnu point til Gentofte, 7-8. Og meget vigtigt, tror jeg, det her, vi ser lige nu i billedet, at de får hævet hinanden op, Gentofte-spillerne, når de står inde i sin lille huddle der og skal tænde hinanden. Det betyder rigtig, rigtig meget for den mentale energi på holdet, at man føler, at man står sammen. Og det er jo så rigtig ærgerligt nu her, hvor faktisk at Kasper Munch havde fået taget en lille smule hul på Middelfarts libero nummer 12. Raymond. Og så laver han så alligevel en servefejl, og så 2 point bagud igen. Alievski, god modtagning, han laver der liberoen. Og så Tom Hult og Ben Raymond når lige at lave en nakketæmning ind på gulvet, men han får altså ikke point på en flot udførelse, så 1 point til Gentofte. En flot hævning af Sebastian Mikkelsen til Joachim Larsen. Det var meget presset, Sebastian. Skal vi se om rutinen her, Simonsen kan ændre noget. Har vel igen muligheden her egentlig Gentofte for at vinde pointen? Ja. Andrew Towner er jo en intelligent spiller. Han kan mere end bare slå hårdt. Igen her kan man se, hvordan initiativet med det samme kommer over til modstanderen, og ens servemodtagning ikke ligger, hvor den skal.
godt der. Peter Jonsson, svenskeren, der kommer til i den her sæson, som mange andre middelfartspillere. Ja, han har arbejdet med Jakob Petersen her i billedet. Det er et nyt hold, det står med igen i år. Middelfart har skiftet mange spillere ud, men han har fået det til at fungere, når han skulle her til sidst i sæsonen. Ja, det har taget sin tid for Middelfart i år, men de har hentet et flot sted. Godt hentet John Galloway og muligheden til Chris Koslarik, men jo, det bliver et Middelfart-point. Ja, den rammer Gentofts blokade, men man ryger så ud af banen. Ganske lidt, men det var nok. Jeg synes, at Sebastian Mikkelsen i og for sig har spillet en god kamp, men han er ikke blevet forkælet med gode modtagninger. Og det bliver hårdt for en hæver en hel kamp at skulle løbe rundt og forsøge at redde bolde. Det var en fantastisk serv. Gentoftes hæver, der kom ind her, Martin Stenderup, har jo også spillet flere A-landskampe og er faktisk tidligere middelfartspiller. God modtagning af Joachim Larsen, som også selv får lov at afgøre den rigtig fornuftige spil af nordmanden. Ja, det var meget, meget elegant. Og der kan man se et lille snært af det, at han faktisk er en rigtig, rigtig dygtig beachvolleyspiller også. Det her slag, som han laver her, det er meget brugt i beachvolley. Den holder sig lige akkurat inden, og liv igen til opholdet igen. 2 point efter. God stav for Joachim Larsen. Har været en vigtig spiller for Gentofte indtil videre. Ja. Og det var meget, meget flot blokeret af Rune Hus, der får læst spillet og kommer helt ud af lukker sammen med Kasper Munk. Ja, der sker det, at Andrew Towns smash rammer antennen, den røde-hvide stang på siden af nettet, og det må den ikke, så bliver bolden dømt ude. Og denne gang, der bliver Christian Pedersen alene i blokaden, og Andrew Town har det, vi kalder 1-1. Og det udnytter han altså, Andrew Town. Over til Christian Pedersen, og så point Gentofte tabt 14. De er altså næsten fået hentet det her 4 points forspring, som Middelfart havde til at starte med. Der er i hvert fald et mønster i Gentofts angrebsspil, når Middelfarts nummer 9, John Galloway, er ved nettet, så vil de meget, meget gerne angribe over hans blokade. Han er i denne sammenhæng en lille spiller, så hans blokade er selvfølgelig ikke på samme niveau. Og den der misser de altså totalt, den Raymond dernede. Så det skal lige akkurat, og han i sidste øjeblik beslutter sig for at tro, at den ryger ud af banen, men det gør den altså ikke. Ja, så er der time-out af Jakob Petersen, er ganske selvfølgelig fornuftigt her, hvor de er blevet hentet. Jeg tror, det der sker i den her servemodtagning er, at som vi snakkede om, Middelfarts libero Raymond vil meget gerne modtage boldene, og når den så kommer i en vis distance fra ham, går han efter den. Den anden spiller, som skal modtage, som var Andrew Town, forventer måske, at han går hele vejen, men så synes han, at den kommer alligevel for langt væk, og så opstår misforståelsen mellem de to spillere. Og dermed altså Gentofte indhentet Middelfart. Fordelen ved at spille med 2 spillere i servemodtagning er, at der er mindre behov for kommunikation. Det er færre spillere, der skal blive enige. Man kan bruge de 2 bedste hele tiden. Problemet er selvfølgelig, at det er store områder, de skal dække af. Ja, så Middelfart får endnu et point og bringer sig foran med en enkelt her.
Kasper Munk med modtagning, og flot redning på den anden side af nettet. Og så får han lige pillet ved den, Mikkel Simonsen, og det gør altså, at man ikke kan nå op til den nede bagfra. Point til Middelfart 16-14. Christopher Slarik giver thumbs up til holdet og håndslag. Det er jo godt, at en spiller som ham, som har et kanon hårdt slag, også har det her redskab. Og igen på 3-points forspring, altså det er langt op nu for Gentofte. Det er rigtig, rigtig langt op. Ja, det er tungt, fordi med den dårlige setstart, de fik, hvor de kæmpede sig tilbage. 14-14. Middelfart må tage timeout. Og så lige pludselig 3 halvskidte bolde, og så er man ryggen mod muren igen. Spænder over Peber. Godt modtaget af Christopher Slarik. Og han er ikke ned under den Alijevski. Den er altså 18-14, og det er en lille sætbold til Middelfart, det her. Det er flot spillet af Middelfart. De har jo det meste af kampen rent ud sagt tyret bolden ned. Og nu kommer der lige pludselig 2 point på smarte driveslag kort i banen. Og der er en lille tusch på Gentoftes blokade. Og timeout fra Gentoftes Peter Borglund. Ja, virkelig svært for ham at gøre noget ved det her andet sæt nu. Altså, er det Schmidt, eller hvad? Altså, det er i hvert fald meget svært. Omvendt kan man jo sige, kan det ene hold lave 5 point i træk, så kan det andet også. Men det vi kalder momentum, altså overtaget energien, den er klart lige nu på Middelfarts side. Og det er også det, der gør, at de tør lave de her lidt teknisk svære slag, som den laver man, når man har medvind, og det hele kan lykkes. Og så klart, så bliver det endnu sværere for Gentofte. Det er lidt svært at se, hvordan de skal vende det her nu, Gentofte, men det er altså... Det er ikke slut endnu. Det er beslutsomhed i Gentofte. Flot redning her. Muligheden for at sætte det op. Og så kommer stødet altså til 20-14, og de modtager bare rigtig, rigtig godt i det her andet sæt. Middelfart, når der bliver slået igennem blokaderne, så står de klar og har dækket vinklerne af. Og ja, de står godt i forsvaret. Det gør Gentofte for den sags skyld også, men Gentofte får ikke rigtig vendt det til et pres på Middelfart, så derfor er de hele tiden lidt bagefter. Og så er staven igen første point faktisk, siden de udlignede til 14-14. Ja. Skal Mikkel Schulz ind og serve for Christian Pedersen? Se om han kan gøre det bedre, end han gjorde det første sæt, Mikkel Schulz, hvor han altså kom ind, sad i nettet og gik ud igen. Ja. Ja, det blev ikke... Pointmæssigt blev det ikke bedre end i første sæt i hvert fald. Og serven kommer over med en perfekt modtaget af Middelfart, og der kan vi se, hvor svært det er for et blokadespil, når servemodtagningen er perfekt. Skal vi have Nikolaj Havn ind, så vi også i den første finale. Nikolaj Havn fra Middelfart nummer 1 her. Ind for at save. Ja, Nikolaj Havn er et af vores unge hævertalenter, som kan man sige befinder sig i kanten af landsholdstruppen. Er klart en spiller i udvikling. Ja, det fungerer ikke rigtigt for Gentofte nu. Det må vi... Ja, slået langt ud den her...
selvom Ben Raymond han faktisk når ned til den der, ja, så kan han altså ikke. Han kan ikke nå lige at få... Det er et fint centerangreb, hvor Martin Stenderup rammer Mikkel Simonsen. Men man kan også se på Middelfarts forsvarsspil, at de får hånd på alt lige nu. De har fået stillet sig godt ind, og læser spillet rigtig godt. Kasper Munk på saven. Chris Koslarik kommer derover, og det giver altså point, som det har gjort rigtig mange i dag. Har ikke fået lige så godt fat på ham, Chris Koslarik, som den havde i sidste kamp, og han pumper simpelthen derud af Middelfarts nummer 8 lige nu. Nej, det er jo tydeligt at se på Chris Koslarik. Han har det godt i dag. Han er veltilpas og går rundt og smiler, og så kører han spil. Mikkel Simonsen med saven. Og så point til Gentofte. Det er egentlig en berøring med det øverste af nettet her. Det må man jo altså ikke i volleyball. Nej. Og det var... Han havde faktisk det, vi kalder bare røv. Ingen blokade over for sig. Men hævningen kom lidt tæt på nettet, så derfor kom han til at berøre det. Ja, man må altså røre alt andet end lige den øverste strive der. Ja. I nettet. Og så det var et rigtig godt smash af Koslarik, som Kasper Munk ikke kan stille noget op med imod. Og dermed altså sætbold i det her andet sæt til Middelfart, der kan bringe sig i en meget, meget gunstig position, hvis de vinder det her. Ja, og Middelfart har sat deres nummer 4, Bo Amelung, ind for at serve, i stedet for deres svenske centerspiller. Den første kugle undværet, men der har altså stadig 5. I hvert fald 5 tilbage i magasinet, så. Og den kommer altså på en savefejl fra Martin Stenderup, og dermed andet sæt til Middelfart, der bringer sig på 2-0, og er tydelig glæde hos Middelfart og panderynker hos Gentofte, og det er der jo ikke noget at sige noget til. Altså, hvad kan de gøre, Gentofte? Det er som om, de falder for meget ud af kampen i nogle perioder, simpelthen. Ja, altså, som jeg ser det, er det et mentalt spørgsmål for Gentofte. Der sker jo det, at ligesom en vægtskål, spiller man selv 5% dårligere, bliver de andre 5% bedre, så er der lige pludselig 10% forskel. Og det er der ikke råd til overhovedet i en kamp som den her. Og så bliver det op ad bakke for Gentofte. Men må man ikke også bare acceptere, at Middelfart spiller rigtig, rigtig godt? Middelfart spiller rigtig, rigtig godt, og jeg tror primært handler det om, at Gentofte måske er en lille smule skuffet over det, de selv leverer. Kan de komme ud over den skuffelse og sige, det handler om at spille en bold ad gangen og yde sit maksimale hver eneste bold, så har de en mulighed for at komme tilbage i kampen. Men det er klart, jo længere vi nåede frem, jo sværere bliver det. Ja, vi har altså stået klar med en kommentar nede fra siden fra den skadede Gentofte-anfører Martin Olesen. Martin Olsen, det ser rigtig, rigtig skidt ud for jer. I har tabt de første 2 sæt. Tror du på, at I kan komme tilbage og vinde tredje? Ja, selvfølgelig. Det har vi gjort før, så det tror jeg på. Hvad skal der til? Jamen, der skal gejsten tilbage igen. Nu har vi spillet 2 sæt, hvor det er gået lidt imod os, og i første sæt var det meget helt tæt på, og det tager lidt på kræfterne, så nu skal vi bare starte helt forfra og spille en helt ny kamp. Hvorfor er det præcis Middelfart, der tager det længste store, og ikke jer i de 2 første sæt? Jamen, Middelfart, de spiller virkelig godt, bedre end jeg har set længe, og de får fat i det hele, og de holder gejsten op, og det er meget, meget vigtigt i sådan en kamp her. Er det fordi, I ikke var klar nok til den her match her? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at vi er klar, men når man er så klar, så kan det også gå meget galt, når man er sat op til en kamp, og det ikke lige går, som det skal, så kan det lidt hurtigt gå den anden vej. Men Middelfart, de kan lukke den nu her, hvis de vinder. Tror du på, at I kommer tilbage? Ja.
Ja, altså, jeg tror selvfølgelig på, at de kommer tilbage. Det skal de jo sige, men det er svært at se, hvad de skal finde på mod Jakob Petersen. Så vi har et billede her af mandskab. Altså, når jeg sidder og kigger på deres hold, Gentofte, så Ole Larsen, eller Joachim Larsen har spillet en god kamp. Den, de skal have fat i, der skal ind og vende det her, det er måske Kasper Munch, som vi havde fat i inden kampen. Der er ingen tvivl om, at hvis Kasper Munch kan finde sit gear, som han kan, når han er i topform, det vil hjælpe dem gevaldigt, men spørgsmålet om han er der lige nu, det tvivler jeg lidt på. Det vil være næsten unaturligt med så lang en skadespause, han har haft. Er det så Rune Hus, eller hvad der skal ind? Det, som fungerede godt for Gentofte i starten af kampen, det var jo netop, at de havde en god servomodtagning og kunne spille deres centerspillere meget, og på den måde også skabe huller til deres kantspillere. Joachim Larsen er en angriber, som er klart bedst, når han har en eller halvanden blokadespiller foran sig. Så hvis de igen kan få styr på deres servomodtagning, så vil deres angrebsspil blive meget, meget farligere. Ja, altså Middelfart op i 2-0, inden vi starter det her tredje sæt, og måske de kan afgøre det allerede i det her sæt, Middelfart. Hvis du tror på det, ja, så kan du gå ind på Danske Spils hjemmeside, danskespil.dk, og sætte en mønt på det. Der er rigtig mange spil i gang derinde. Andrew Townsend slår igennem blokaden her. Det, der gør det lidt svært for Gentoftes blokade her, at han springer simpelthen så højt, Andrew Town, at det ser ud, som om han svæver længere tid i luften end Gentoftes blokade, men det er jo fysisk umuligt. Det er et spørgsmål om at time bedre i forhold til at måske springe en lille smule senere, så man har blokaden det rigtige sted, for den timede rigtigt. Joachim Larsen, blokaden er altså god nok til Andrew Town kan samle op, og så prøver han lige med det her listislag. Det lykkes ikke. God duel, vi er i gang i her. Galloway op til Andrew Town. Kasper Munch står klar bagerst, og så står han klar til et smash. Og den der kan han ikke nå John Galloway. Der kunne han nok godt have ønsket sig et par centimeter mere Galloway. På 1,94 meter. Det er jo ingenting i volleyball. Nej, i den her sammenhæng må vi så indrømme, at man skal helst være i nærheden af de 2 meter. Og gerne over. Men en god lang duel. Sådan nogle små ting kan give energi. Det er vigtigt for Gentofte at vinde den. Så ser vi altså Chris Koslarik, den eneste spiller på årets hold, nummer 8, ikke Venneborg, vi har i billedet her, hæveren. Slår igennem, han står klar til at save her, Chris Koslarik. Eneste Middelfart-spiller på årets hold. Ben Raymond, rigtig fin modtagning. Og der kan de så til ikke gøre noget solblokader i Gentofte. Man kan sige, at nu har de 2 ud af 3 gange i det her sæt fået fat i Koslarik. Det kan være statistisk tilfældighed, eller det kan være en tendens. Det finder vi først ud af. Men det er i hvert fald en af de ting, der skal ske, hvis Gentofte skal komme tilbage i den her kamp. Stenderup har altså ikke haft store held med sine saver, så havde også i slutningen af andet sæt bolden lige nettet. Altså, han er servetypen, der kan serve rigtig, rigtig svært, men der ryger også et par fejl på kontoen. Holder lige akkurat Kasper Munch, og så er der altså glæde. 4-3, men der er også langt hjem, så der er altså brug for noget gejst. Altså, man kan jo se på Kasper Munch nu, at han forsøger at tænde sig selv, og dermed holdet. Og det var også et super flot smash.
flot blokade af Middelfarts nummer 9, Galloway. Ud af banen her. Jørgen Larsen. Ja. 5-4 til Middelfart. Udholdet. Altså nærmer sig mere og mere at bringe sig på 2-0 i den her finale-serie. Og når du skal vinde 3 gange, så kan du kalde dig dansk mester. Så det er jo meget, meget tæt på, hvis man kan komme op og få sejren i dag. Det er således, at Gentofte som vinder af grundspillet har hjemmebane i anden og tredje kamp. Middelfart har hjemmebane i første, eventuelt fjerde kamp, og hvis de skal ud i en femte, så har Gentofte hjemmebane. Der er en netberøring af Middelfarts hæver i forsøget på at blokere Jesper Jensen. Rune Hus ned fra Save. Gentofte foran med et enkelt point. Og så bare lige det her meget, meget korte hævning ind til svenske Peter Jonsson. Og smækker den i gulvet hos Gentofte. Og meget fint angreb. Og der er et tydeligt eksempel på, at hvis man ikke er der med det samme, så når man det ikke som blokadespiller. Der kommer Christian Petersen. Også en af grundene til, at statistik er så vigtig i volleyball. At man bliver nødt til at spille det, vi kalder de store procenter. Altså, hvad sker der i den her opstilling, når den her spiller er ved nettet? Og en gang imellem, så gætter man rigtigt. Men der hjælper statistikken til at lave de rigtige gæt. Andrew Town hæver helt over til Galloway. Med en fin blokade, der står de altså rigtig godt placeret blokadespillet for Gentofte. Der bringer så 2 point foran. Ja, det der sker her er jo, at Andrew Town har kun én mulighed i sin hævning, og derfor kan Gentofte stille og roligt komme på plads med 3 blokadespillere. Og så er det rigtig svært for angriberen. Raymond modtager. Slarik kommer på fuld drøn. Den rammer antennen, altså dermed 3 points forspring til Gentofte, der nok øjner chancen for at komme tilbage i den her kamp. Og hvad gør Jakob Petersen? Så han tager selvfølgelig obligatoriske timeout for lige at finde ud af, hvad der er op og ned, og hvad han nu skal stille op. Ja, man kan sige, at tredje sæt, når man har vundet de 2 første, det er en klassisk, kan man sige, svær situation for et hold. Det lyder måske som om, at nu har man taget de 2, så er det bare en formsag at tage det tredje, det er sådan de fleste tænker, og hvis den tanke sniger sig ind på et hold, så er det, at det bliver svært. Så ofte ser man efter 2 vundne sæt, så smider man tredje, og statistisk set, så tager man fjerde. Men lad os se, om det holder stik, altså. det var lidt til bet. Så har du gjort det let for betterne. Ja. Jeg spiller ikke selv. Nummer 4, Christian Pedersen reserve. Slarik. Slår den lige ud, altså. Ja, og man kan sige, at Koslarik er en helt igen fantastisk spiller. Kan vi sige, den eneste, hvis man skal sætte en finger på ham, så er det, at han kan være det svingende. Kan have perioder, hvor han forsvinder ud af kampen, eller laver fejl. Og lige nu i det her sæt, der har han faktisk været en dyr mand på Middelfart. Her ser vi altså noget af det, som jeg tror Gentofte rigtig gerne vil. En stav, der sætter Andrew Town rimelig meget ud af spillet, og så har vi lige et våben mindre angreb med i det hele taget en rigtig god stav fra Christian Pedersen, der har gang i en god staveserie nummer 4 her fra Gentofte. Og bare holdet foran med 5 point. Lenneborgs hæver, og så kommer Koslarik, men god modtagning, og så bliver det lidt vip frem og tilbage nu.
Stenderup kan simpelthen ikke se den i ryggen på om bolden. Nej, det virker så oplagt for os andre, som kan se bolden, men han har dog ikke øjne i nakken. Og man kan se, at Koslarik begynder at snakke lidt med sig selv inde på banen. Og det er ikke pæne ord, han siger til sig selv. Og det er et udtryk for, at han godt ved, at nu skal han op i gear igen. Gode blokader. Petersen på Koslarik. Vennerborg tæver til Koslarik igen. Den er stadig i spil, den der Kasper Munk. Stenderup, og så kommer Munk. Og banker 4 meter ud over bagsiden. Ja, den blev pænt mistimet. Men det er sådan, når man skal give 100% af sin styrke, så er der også risiko for, at timing den smutter. Og ser vi altså Stenderup lave det her smarte lille hævertræk, når man lige går op med en enkelt hånd, og så løber man ned i stedet for at hæve den over til en medspiller. Ja, og det er jo noget, som kan fungere, når det kommer som en overraskelse. Men det er klart, det kan man ikke gøre gang på gang. Men rigtig, rigtig flot at time. Og det hjælper også, at han er venstrehåndet som hæver, så har man venstrehånden til at lave det her trick med. Det der er jo sket det nu, at Gentofte enten server de bedre, eller også har Middelfarts modtagere mistet rytmen en lille smule. I hvert fald ligger deres modtagninger ikke der, hvor de skal, og så er der lettere spil for Gentoftes blokade af forsvar. Ja, så desværre for Jesper Jensen en serve i nettet, men rigtig godt kørende nu i Gentofte, og det her det skal de selvfølgelig bygge videre på. Ja, stadigvæk er det jo sådan, at hvis man laver 2 gode server, har fået lavet 1 eller 2 breakpoints, så er det en investering, den her servefejl, kan man sige. Ups. Så en hammer en serve fra Koslarik her, ja. Som en Kasper Munk simpelthen ikke kan hive op. Altså, sådan en serve, den kommer med måske 110-20-30 km/t. Der kan man godt blive overrasket. Ja, lad os lige følge hans serve igen her. De ligger altså meget, meget tæt på nettet også. Der er fuld drøn på, og så masser af spænd i. Og så går den ned på den anden side. Ja, altså man plejer at sige, at man kan ikke loppe sig til at vinde en kamp. Altså lave korte, lette bolde. Og det Middelfart havde stor succes med det i sidste sæt, men det ser ud til, at Gentofte har fået ligesom indstillet sig på, at de her bolde kan komme og er faktisk på plads nu. Jeg nærmer sig til det her tredje sæt, og så Martin Stenderup ser man altså i nettet igen. Så tredje sæt var også ude på billedet, altså ja. Man kan sige, det kan jo ikke nytte noget, at med så mange servefejl. Der er en grænse. Se. En servefejl og en modtagningsfejl, og lige pludselig er afstanden mellem de 2 hold en helt anden. 3 point. Joachim Larsen, og den kan han simpelthen ikke nå, den der. Som jeg nævnte tidligere, så er Joachim Larsen en rigtig, rigtig dygtig angriber, når han bliver spillet hurtigt og får en inkomplet blokade over for sig. Så er han rigtig svær at stoppe. Lidt større
problemer, når han har den fulde blokade. Nu skal han til save nummer 9 her, Joachim Larsen. Så ind i Kasper Munk. Det bliver altså ikke De sidste par servefejl af Gentofte synes jeg ikke har været i orden. Det har været decideret misser. Der er gode og dårlige fejl. Og til Munk, der slår igennem, men altså 3 mand i blokaden og Middelfart på vej tilbage i det her sæt. Var altså helt nede med en 5-6 stykker på et tidspunkt, men nu er der kun 2 op, og danske Jakob Winter går ned for save. Og det får han altså lov til bare lige at liste den ind imellem de 3 spillere i Gentofte, men også tydeligt lidt miskommunikation. Der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem der skal gå til den. Og nej, det virker som om, at der er lige nogle aftaler, der skal på plads mellem Joachim Larsen og Ibrahim Aljevski, Gentoftes Liboen i den, kan man sige, den modsatfarvede trøje, jo, som er en decideret forsvars- og servemodtagningsspiller, som ikke må komme op til nettet. Og jeg vil tro, at Ibrahim han skal gå ind og organisere det her. Det er som regel Liboen, der får organiseret et holds modtagningsspil. Og det er vigtigt, at de træder i karakter nu, fordi... Tror du, de har det mentale Gentofte til at holde den her føring? Det er jo et godt spørgsmål. Så jeg spurgte mig for 1 minut siden, så ja. Men nu synes jeg, det ser svært ud. Nu er Middelfart i nærheden af dem, og nu kan nervøsiteten begynde at brede sig hos Gentofte. Nervøs eller ej, så har han altså en meget god arm, Kasper Munk. Det ser vi her. 14. Det er der ingen tvivl om. Han er en af de spillere, som ganske sikkert vil komme til at spille en betydelig rolle for vores herrelandshold her til sommer, hvor der skal spilles European League, og om et år, hvor holdet jo er arrangør af EM. Der kommer han igen, Kasper Munk. Den omgang går den ikke første gang. Galloway løfter den over, og så kommer den ud til Christian Petersen. Andrew Town modtager, og så Koslaurik. Modtagning Joachim Larsen. Og en rigtig flot duel her. Vi ser modtagning og smash, der slutter sig af med en flot blokade fra Middelfart, der nærmer sig igen 16-17. Ja, det er en flot duel. Helt sikkert godt spil på begge sider af nettet. Og nu får vi Nikolaj Havn ind igen på Middelfarts side, som skal serve. Han har en rigtig, rigtig giftig springsvævserv. Men vi kommer nok til at se ham blive skiftet ud med det samme, når Middelfart taber bolden, så de kan få deres normale førstehiver på banen. Der er 22 år, Nikolaj Havn her. Og den kommer så alt for langt, den der modtagning, og så står John Galloway altså klar til at hamre den ned. Og det er jo fordi, han har en god serv, Nikolaj Havn. Den er svær at kontrollere for Gentofte. Og tidligere IKAST og Silkeborg-spiller Nikolaj Havn her. Ja, og der er lige et lille touch på Middelfarts forsvarsspiller. Ja, heldigt, at der var det, fordi det var ikke det. Nej, den havde ikke... der ændrede retning. Det var bare, man kunne lige høre, at der var et snæver berøring. Men det er altså også nok. Det er Gentofte. Det er på 18 og Mikkel Schultz, nummer 2, inden for save, som vi altså også har set det før i afslutningen på sættene. Lidt speciel modtagning, men den kommer derover til sidst. Og så rigtig skidt angrebsspil fra Gentofte, der gør, at Koslaurik kan udligne, men det er jo helt skidt, det Gentofte laver i sit angreb her. Ja, det starter med, at da den gratisbold kommer fra Middelfart, så bliver de i tvivl om, hvem der skal spille bolden frem. Så beslutningen bliver taget meget sent. Jesper Jensen spiller den så frem, og bliver meget upræcis, og derfor bliver
hæver Martin Stenderup meget presset, og derfor bliver hævningen upræcis, og så har vi problemet. Her bliver de nødt til at slå en helt blød bold over. Der er en god Armelund, der kommer ind for at save. Saven altså ud, og så lidt natten før. Stadig foran Gentofte, men de skal jo holde fat i det her sæt, hvis de skal blive i kampen. Ja, lige nu er de sidste par point, de er blevet holdt inde af nogle fejl hos Middelfart. De bliver nødt til at begynde at lave pointene selv igen nu, hvis de skal køre sættet hjem. Ja. Den position, man kommer ud i. Ja, der er faktisk tæt på at få den ind i banen, men man lykkes altså ikke. Det er hævning, den bliver for bred simpelthen, og til hans, specielt som venstrehåndet på, kan man sige, den højre side af nettet. Og så vælger han en alternativ løsning. Det var alligevel lykkes. God server, Kasper Munk. Alievski. Stenderup. Og så lægger han den her gang rigtig, rigtig godt indtil Jesper Jensen. Var det. Ja, vigtigt breakpoint her for Gentofte, hvor de faktisk får spillet godt forsvar og vendt til angreb. Og timeout fra Jakob Petersen. Synes jeg igen rigtig timet. Peter Borglund over at tale med Martin Stenderup her. Hvad kunne du forestille dig, han siger til ham? Er det noget med de timing, der har været i hævningerne, eller er det en ros for det sidste angreb her? Ja, det der som regel sker, når man når hen mod sådan en afslutning af et sæt, det er, at man snakker om, hvem skal du hæve til. Så det er simpelthen lige for konkretiseret, hvor skal vi have spillet bolden hen? Ja, og ofte er det afhængig af, hvor rutineret en hæver man har, men en dialog er i hvert fald godt mellem træner og hæver. Flot modtagning af Kasper Munk her. Så Christian Pedersen bliver nødt til så når langt ud fra. Så kommer en til Town. Det bliver et point til Middelfart. Han rammer ind i blokaden og rører ud fra. Altså, ja, det er et rigtig flot angreb af Andrew Town, hvor han er langt fra nettet og har ikke meget tilløb, men formår alligevel at bruge Gentoftes blokade til at slå den ud af banen med. Peter Jonsson med nummer 10. Klar til at save. Så ikke afgjort endnu det her sæt. Det vil være sådan en manifestation for Middelfart at komme herover og vinde i rene sæt. Altså, det vil man slet ikke kunne forestille sig, inden kampen startede her. Stenderup hæver ud til Christian Pedersen. Det er point til Middelfart, og 21-21. Ja, det er to modtagninger fra Gentofte her, som ikke rigtig fungerer, hvilket vil sige, at Gentoftes centerangreb er ude af spil, og dermed er Middelfarts blokade på plads, og så mangler de lige den fysiske styrke Gentofte til at komme igennem. 21-21, det lignede et Gentofte-sæt det her, men det er altså så småt ved at ændre sig. Joachim Larsen, Peter Jonsson modtager Vennerborg, så han kan kun lige prikke op til den, men den er ikke død endnu i år, den er ude der, og så altså 22-21 til Gentofte. Hvis Gentofte kan hive det her sæt hjem, så tror jeg, at vi får to spændende sæt mere. Så viger du fra din egen regel, Svend? Ja. Rigtig, rigtig godt. Ja, som han er slående, der synes jeg, at Gentofte begår en lille fejl ved at vælge ikke at blokere ham på den her bold. Man satte på, at man kunne tage den i forsvaret. Koslarik. God server Stenderup. Kasper Munk kommer der. 23-22 til Gentofte. Og der kan man netop se
vigtigheden af at have et fejlcenterangreb, fordi Rune Hus er parat til at modtage bolden. Middelfarts blokade bliver nødt til at ofre ham opmærksomhed, og så er der lige pludselig pladsen til Kasper Munch. Så langt ser det i hvert fald ud til, at jeg kan risikere at få ret i det her med tredje sæt. Så må vi tage et sæt ad gangen derefter, hvis vi kommer så langt. Sebastian Mikkelsen. Den kan de altså ikke nå ned til, og dermed spændingen takt i det her tredje sæt. 23-24. Gentofte foretager udskiftning igen. Ud nummer 11, Sebastian Mikkelsen. Mikkelsen ud igen, og Stenderup. Ja, Andrew Town har jo været godt servende. Og det er altså ham, der står klar dernede nu. Nummer 3, Andrew Town, ser ham her. Meget vigtig serv. Alievski hiver den i første omgang. Ben Raymond når den der, Venables når den. Og så må Andrew Town bare lægge den over Kasper Munch. Op til Stenderup, og så kommer Joachim Larsen, og det er altså et sæt til Gentofte, det der. Og jubel her i Kivestor her, utrolig vigtigt. Det der var måske, kan jo hen og blive et af de aller vigtigste point i hele den her finaleserie. Det var i hvert fald en stor forløsning for Gentofte at komme igen. Få brudt muren og få vundet det første sæt. Og det vi også ser, at Joachim Larsen får bolden, som han skal have den. Altså en hurtig bold, 1-1, og den vinder han. Og så er det jo spændende, om de kan ride videre på bølgen Gentofte. Jeg synes stadigvæk, der er plads til forbedringer. Hvorhen? Der er servemodtagning, sådan at de kan komme til at spille centerspillet. Og det mangler vi stadigvæk hos Gentofte, hvor jeg synes, at måske Middelfart er slappet en lille smule af det her sæt. Og Chris Koslarik kom ikke så godt ud af det som første og andet sæt. Men lad os se. Det kan blive spændende nu. Ja, det bliver uden rigtig spændende. Så må vi altså se, om de lever op til din devise om, at der som regel er 4 sæt i sådan en kamp her, Svend. Vi står lige klar med Jakob Winter nede på sidelinjen, og vi skal altså lige høre, hvad han har at sige. Ja, Jakob Winter, hvor meget ærger det dig, at I ikke kan lukke det her? Det ærger mig rigtig meget, for jeg synes simpelthen, at vi har vist de 2 første sæt, at vi er et bedre hold end dem. Og derfor irriterer det mig grueligt, at vi her til sidst begynder at lave de der dumme fejl, som godt kan kalde begynderfejl. Det må ikke ske på det niveau her. Er det fordi, at I måske tager lidt for let på det her og tror, at sejren er hjemme? Ja, det tror jeg. Altså, vi begynder at fokusere meget på deres side, kigger over, hvad de laver og har det sjovt og alt det. Det skal vi lade være med. Vi skal fokusere på vores egen side og vores modtagninger især. Fordi modtagerne, de hænger ekstremt meget i øjeblikket. Og så er de bare 2 eller 3 ude i blokken på vores kanter hver gang, og det kan vi ikke gøre så meget op i øjeblikket. Hvad skal der ændres præcis? Jamen, modtagninger, helt klart. Og så skal vi måske have nogle flere bolde ind over midten. Både for mit vedkommende og for Peters vedkommende. Så tror jeg også helt klart, at vi kan, for vi rører rigtig meget, men får bare ikke til at lave den transitionsbold ud af, som vi skal gøre. Ja. Tak for det. Ja, så er du enig i, hvad Jakob han siger her, så? Ja, jeg kan godt forstå, at han ærger sig, fordi han ved jo godt, at nu har de lukket Gentofte ind i det her finalespil. Og det kunne godt virke unødvendigt, fordi det er fuldstændig korrekt, at de taber en lille smule i niveau. Og som han siger, at Gentofte får det nemmere ved at komme på plads med deres blokader, fordi modtagningen ikke helt fungerer. Så jeg forstår udmærket godt, at han ærger sig. Men nu er det jo så åbent igen. Ja, det bliver altså utrolig spændende, hvad det her 4. sæt har at byde på. Gentofte-spillerne er på banen, og Middelfart-spillerne drosler lige så stille ind her. Klar til at optage det, der kan være et meget afgørende sæt. Ja, både i kampen selvfølgelig, men også i hele finaleserien. Det bliver meget spændende at se, om Middelfart kan gøre det, som mange vel inden finaleserien startede, synes var rigtig
rigtig, rigtig svært at komme her til Gentofte og vinde. Der er ikke blevet vundet her i over et år, så nej. Det er en stor præstation, de er i gang med Middelfart. Lidt småspil op ved nettet der. Så Christian Pedersen, der ikke kan modtage den der 2-0 til Middelfart. God start på dem på det her 4. sæt. Ja, og Gentofte spillere mener, at Middelfarts blokade har været inde og forsøge at forhindre Martin Stenderup i at hæve bolden. Men dommeren var ikke enig. Den kan de altså ikke nå, den der. Så klarer det ikke smider hver en centimeter, han har i kroppen for at nå bolden, men det kan altså ikke lade sig gøre. Og Jesper Jensen ved for save 1-2. Jeg synes, at Middelfarts svenske centerspiller med nummer 10, Peter Jonsson, er måske ikke så synlig, men han er utrolig effektiv, både i sit angrebs- og blokadespil. Ja, han er over på modstanderens side, eller hvad er det der? Ja, nu skal vi lige se her. Den er i hvert fald ikke enig. Nej, altså han må blive dømt for at berøre bolden inde på modstanderens banehalvdel. Det var svært at se for mig i hvert fald. Men først dommer Åke Christensen er en af vores mest rutinerede internationale dommer, og er den, der sidder bedst placeret i hallen. Vi må gå ud for, at han har ret. Så slår Koslarik den ud af banen, simpelthen. Ja. En lidt svær hævning, hvor han får mistimet sit slag. Altså mulighed for at udligne her. Stenderup. Og så er Joachim Larsen, der bare lige ligger nede i brystet på Peter Jonsson, og han kan ikke nå at reagere på den. Altså det vi kan se er, at Martin Stenderup har ændret sin servetype, hvor han i sidste sæt fik lavet 3 servefejl. Han går over til det, vi kalder en svævespringserv, i stedet for powerspringserven. Og det er flot hentet af Ben Raymond, det der. Ja. Og så i anden omgang har han altså ikke chance lige på Middelfart. Ej, det er rigtig flot forsvarsspil hos Middelfart. Begynder at komme lidt mere gang i Kildeskovhallen. De var altså temmelig stille i de første 2 sæt. Men nu er der altså også grund til det, fordi Gentofte er fuldstændig på vej tilbage i den her kamp. 6-4 og timeout. Man kan i hvert fald konstatere, at det var en god idé, godt valg af Martin Stenderup at ændre sin servetype. Om det er ham selv eller træner Peter Boglund, der har taget den beslutning. Det er jo i og for sig lige meget, men den servetype, han har nu, altså en såkaldt svævespringserv, fungerer langt bedre end hans powerspringserv. Og det kan skifte fra dag til dag. En powerspringserv er risikofyldt, men de dage, hvor det fungerer, er der rigtig mange point i den. Så derfor søger man tit efter at finde ind i rytmen til den serv. Men nogle gange så må man sige, okay, det bliver ikke i dag. Hvad har Jakob Petersen sagt til sine spillere nu i Middelfartlejren? Fordi han skal jo sikre sig, at de ikke går hen og bliver lidt bange for det nu.
Ja, altså det, som har været et arbejdspunkt for Middelfartshold hele året, det er at finde den rigtige måde mentalt at få hinanden til at spille godt på. Og det er de lykkedes rigtig godt med her i semifinalrunden og i den første finalekamp og de første 2 sæt. Også langt hen ad vejen i 3. sæt. Men spørgsmålet er, hvordan de nu, om de finder det niveau nu, hvor de er presset. Det er jo den store test, kan man sige. Hvor det handler meget om at være bevidst omkring, at det her det er altså en runde over op til 5 kampe. Så alt bliver ikke afgjort på en gang. Peter Jonsson klar til at save. Joachim Larsen ellers i en 1-mod-1 situation. Man får den ikke ned, og så Andrew Town i stedet for. Og deres blokader fungerer altså rigtig godt med. Gentofte 8-5. Stærkt spil med en defensiv også i det her sæt. Rune Hus er en rigtig, rigtig god blokadespiller, når modstanderens modtagning er en lille smule presset, og han kan tage de rigtige valg tidligt. Og det er jo selvfølgelig, fordi han er en lille centerspiller. Så han er mere afhængig af at kunne læse spillet tidligt. Han når han næsten på plads. Koslarik altså rigtig flot smash. Ja, 8-6 igen Tofte. Koslarik med fra save. Nu skal vi se en af de her rigtig, rigtig hårde save, der dykker, når den kommer på den anden side af nettet i høj fart. Kommer der. Fantastisk save, han har. Alievski tager rigtig godt imod den dog. Ja, her kan Andrew Town bolden. Hævningen fra Arthur Vennerborg kommer altså i sådan en højde, at han ikke kan gøre andet end bare at prøve at vippe den op over blokaderne. Det har de bare læst igen så ofte, så de er stort set 20-30 cm inde over nettet for at pille den ned på den anden side. Ja, og nu kan vi se, jeg kan se Chris Koslarik gå og er også nede i hjørnet. Han ville gerne have haft den hævning. Ja, går den, så går den. Det var en klar bold til Middelfart. Men jeg synes, at Middelfarts hold lige nu kæmper lidt med at finde ind i det rigtige mentale gear. Går lidt hver for sig. Kigger lidt tomt ud i luften. Man får så alligevel pointet her i Middelfart her, trods af Joachim Larsen er nede og hente. Det er en rigtig, rigtig god modtagning. Andrew Town klar til at save, men med det her karakteristiske lange skæg. Og den holder sig altså på linjen, den der Andrew Town. Alievski siger lige til kammeraterne derinde, at det er hans. Andrew Town kommer Middelfart op og Alievski er med nummer 3 i billedet, altså ikke helt tilfreds med sin egen præstation der. Ja, det er de der små marginaler, der skal tages en beslutning på meget, meget, meget kort tid af modtagningsspilleren her, Alievski. Håber man bolden er ude, eller tror man på, at man kan spille den, ikke? Hvad tror du, Peter han siger til drengene nu derude? Altså, de synes jo at være ovenpå, men nu står den altså uafgjort igen. Ja, altså jeg tror, han siger til dem, at det i og for sig er rigtig godt, det de har lavet indtil videre. Der har været 2-3 lidt dumme misforståelser, men det ændrer jo ikke ved, at de faktisk har ret godt fat omkring Middelfart lige nu. Så jeg tror bare, at han minder mig om, at vi faktisk har fat i den her kamp. Tager lige nettet, og så bliver det altså svært at sætte et rigtigt angreb op. Vennerbolds hæver og slår den lige ned i masken på Alievski, og dermed 10-9 til Middelfart. Er ved at vende det her gearsæt efter at have været lidt efter.
lige Andrew Town og Ben Raymond. I samarbejde med Venables for den over. God modtagning af Andrew Town, og så over til John Galloway. En flot duel. Afgørelsen kommer, fordi Middelfarts hæver nummer 11. Venable tager beslutningen lidt for sent, hvem han vil hæve til. Kigger lidt på modstanderens blokade, og så da han så endelig skal lave boldtouchet, så mister han timingen, og derfor bliver hævningen lidt halvskidt. Christian Pedersen med saven. Det er så fantastisk at se Chris Koslarik, når han går op til de her bolde. Her ser vi det igen. Han kommer op i en utrolig højde og har utrolig spændstig i hele kroppen, så han får masser af energi ind i sit slag. Altså kommer næsten op i 3,5 meter, når han er højst op og smash på Koslarik. Så er det jo sgu lidt problematisk modtagning. Der ser vi det altså igen, men her var de forberedte, Jesper Jensen og Kasper Munk. 11-11. Man kan sige, det er jo ikke et tilfælde, at Chris Koslarik har, kan man sige, vundet titler med Marienlyst og nu er med til at bringe Middelfart i finalen. Han er en rigtig dygtig spiller. Han er inde den der point til Middelfart. Ja, og igen sådan en måske ikke enormt spektakulær handling, men effektiv fra den svenske centerspiller hos Middelfart. Christian Pedersen over, så kommer Joachim Larsen. Der er varmt, den ikke var gået ud, den der, men det tager han offer sig. Jeg tror, der er et touch i toppen af blokaden, så han bliver nødt til at prøve at tage den. Lige nu der server... altså en lille smule her i Town, kan vi se. Middelfart, de server Gentoftes Libero højt, så han bliver nødt til at modtage med et fingerslag, og det har han ikke så stor succes med lige nu. Ikke noget at gøre, det er Kasper Munk, han tager spring med hovedet først ind i banderne for at nå den der. Man offrer sig altså hver en meter i de her finaler. Der er bare ikke noget at gøre. Den er for langt væk. Ja. Man kan sige, hvis man ikke offrer sig en finale, så burde man nok ikke stå her. Misforståelse derinde, gør Venables bare med øver. Så kommer han altså en hus her. Og udligner 13-13. Det er fuldstændig dødt løb i det her fjerde sæt. Peter Borglund, mand med overraskelserne måske, eller med løsningerne, eller også ham her, Jakob Petersen, som vi havde billedet før. Nu kan man se svenske Peter Jonsson i den nettur, han har haft, altså 3 rotationer. Jeg tror, han fik lavet måske 3 eller 4 point. Stille og roligt. Meget flot spillet. Det er sådan, at de spillere, der har været gode her i slutspillet. Jeg ser han så dog for langt. Og Jevski når lige akkurat og fjerne hovedet på den der bold, ellers så havde det været et Middelfart point. Ja. Town kan nå den der, Joachim Larsen, det kan han ikke. Og flot slået af Andrew Town, hvor han udnytter blokaden. Så den der i nettet. 16-14 til Middelfart. Ja, det er en rigtig, rigtig flot serv af Chris Koslarik, som
Joachim Larsen, kan man sige, får spillet godt op, men der er kun én mulighed at hæve ud til Kasper Munch, og jeg er egentlig ros til ham for at forsøge at satse. Det lykkedes bare ikke. Vippen over her. Venables hæver til Koslarik. Han er alle steder lige nu, og han får også frem på Gentofte. Det er både hele holdet, men også især noget Joachim Larsen, der får bolden lige i hovedet. Jeg synes faktisk, det der har været forskellen på middelfartshold i løbet af kampen i dag, det har været Chris Koslariks indsats. De har ikke fået så godt fat i Gentofte, som de har haft det i løbet af sæsonen, hvor de virkelig har formået at indskrænke hans altid massive pointindtag. Ja, jeg tror, hvis man laver en pointstatistik over Chris Koslariks indsats i løbet af den her kamp, så er det der, hvor der er størst sammenhæng mellem resultatet af sættene. Det sæt, som Gentofte indtil videre har vundet, der var han lidt anonym og kigger banet lidt over sig selv og holdet. Han har lidt at tænke over mand. Vi havde et billede her før, Peter Boglund, altså hvordan han skal løse den her. Nu er de altså nede med 3 point Gentofte. Vi har snakket om det før, at 3 point er meget på det her tidspunkt i et sæt. Det er det. Nu får de muligheden igen. Koslarik. Og den holder. Dommerne siger, at den er god nok. Og dermed altså 18-14. Den helt store spiller i billedet. Og det er jo også et udtryk for, hvad der sker i løbet af en kamp. Hæveren bliver mere og mere klar over, hvem af mine angriber er varme i dag. Så nu vil vi se med garanti rigtig mange bolde til Koslarik resten af det her sæt. Der kommer Kasper Munch, og den rører langt ud. Der er ikke nogen blokadefinger på den der. Ligner mere og mere en sejr til middelfart. Den her. Er du klar til at give den til Fynboerne, Svend? Ja, og det vil jeg jo så også minde om, det var, hvad jeg sagde tidligere. Det ændrede du. Ja, lad det åbent op. Og den der, det er altså lige... Ja, og man kan sige, at det enkelte point betyder måske ikke så meget, men Middelfart tjusker faktisk lidt. Bliver lidt sløse med deres teknik og lidt halve løsninger, og så taber man altså sådan et point. Rune Hus ned og save. Town, god blokade. Og flyttede den godt for os 2 mand på Koslarik, og Hus der klar bagved. Stender op til Jesper Jensen. Og så 16-19. Gentofte stadig med i det her sæt. Og lidt støtte hen på lægterne også nu. Det er en flot hævning fra Stenderup til Jesper Jensen, og også en lille smule satset, men måske er det, der skal til nu, at de skal slippe lidt løs og turde satse. Den kommer så hårdt på Rune Hus fra den count over, at han kan ikke nå at styre den. Middelfart er simpelthen særret rigtig, rigtig godt i de sidste 5-6 point. Så Gentoftes modtagning har ikke kunne levere de bolde til Hæver Martin Stenderup, som er nødvendige for at kunne spille angrebsspillet. Og nu ser vi også en indskiftning i servemodtagningen, hvor Mikkel Schultz kommer ind.
Og her bliver dømt fejl. Altså Gentoftes vej. Hvad sker der så? Ja, der sker det, at modtagning kommer meget, meget tæt på nettet. Middelfarts angriber nummer 9, Galloway, vurderer, at bolden er kommet ind på hans side, så han kan slå på den, men den har så meget bagspænd, at den faktisk er blevet på Gentoftes side. Det må han må ikke slå til den inde på modstanders banehalvdel. 4 point op. Den der ryger ud til dommerbord. Andrew Town siger lige til holdkammeraterne, han er godt klar over, at den er hans. Jeg tror faktisk, han måske mener, at han kunne have nået den. Dommer. Så havde det gjort ondt på nogen på dommerbordet. Det er 100% sikker. Christian Pedersen igen med en sav. Den er stadig i live, den der. Vil være fantastisk at have. Han kunne holde den der i live. Her kommer han altså igen, Koslavik. Men Kasper Munk berører det øverste af nettet. Og dermed en 4-pointsføring til Middelfart, der mere og mere ligner en vinder af den her finale. Altså skal være det første hold til at slå Gentofte i en ligasammenhæng i over et år. De var jo også det sidste hold, der gjorde det. Der er stadig lidt krummer i knækkene for Gentofte. En ordentlig hammer fra Kasper Munk her. Så det er jo tydeligt at se, når Gentofte får den servemodsagning, de gerne vil have, så spiller de et rigtig, rigtig fint angrebsspil, hvor de ofte kommer 1 til 1. Der er bare lidt for langt imellem de der gode servemodtagninger. Kommer Nikolaj Havn ind og save igen. Sidst han var inde, der lavede han 1 point i sin serv. Måske ind og save den hjem Nikolaj Havn her i Kildeskovhallen. Gentoftes hjemmebane, hvor de har været urørlige. 22-årig Nikolaj Havn saver. Og så er der ikke skuden af en blokering fra Christian Pedersen. Nej, jeg tror simpelthen, der blev satset i Middelfarts blokade her. Man troede på et venstrekant eller centerangreb. 20-23. En snæver mulighed for Gentofte. Jesper Jensen, rutineret, spiller ned for at save. Den er dømt inden, den der store utilfredsstillelse nede fra jeg tror, at bolden er inde. Jeg kan se, der sidder rutinerede volleyballfolk ude på tilskuerrækkerne, som klart markerer, at den er inde. Men selvfølgelig håber man, det vil være en dejlig bold at få foræret på det nuværende tidspunkt. Men nu tager man out af Jakob Petersen, og selvfølgelig skal han tage den nu. Virkelig nogle spændende bolde, vi går ind til her. Altså, det betyder så meget. Kan Middelfart komme foran 2-0 i den her finaleserie, så vil det være helt fantastisk for dem. Og altså Peter Boglund her i billedet, der skal trylle det sidste frem hos sine Gentofte-drenge, hvis de skal ud i det her golden set til sidst. Altså, der er jo kun én ting, altså at ture spille. Dem, der tør spille på sådan et tidspunkt i en kamp, det er dem, der vinder. Man kan i hvert fald ikke fedt spille sig til en sætsejr lige nu. Og det er simpelthen også det her med lige at minde holdet om, at de er så gode nok til det. Det er ikke for sjov skyld, at der er 4 af de her Gentofte-spillere på årets hold. Det er en god serv. Den får en svært ved Koslavik, den der. Og så tumult inde på Middelfarts banehalvdel, men alligevel et point til Middelfart. Og dermed altså sætter matchbold. Ja. Og det kunne være gået til hvad side det skulle være med den der bold, der... John Galloway med saven. Han kan sikre Middelfart det her anden finalesejr. Det gør han ikke. Han skyder den en meter ud i stedet for, men han fint nok, at han prøver at lave en god serve her. Nej, jeg vurderer det lidt til en gummiarmserv, den der. Det er derfor, du er eksperten. Stenderup klar til
at holde Gentofte i kampen. Venables hæver. Alijevski helt over til Christian Pedersen. Og den er langt ude, det der. Det betyder altså, at Middelfart har taget sin anden finalesejr, bringer sig 2-0, bringer sig foran 2-0 i DM-finaleserien i volleyball, og tydeligt et rigtig tilfreds Middelfart-hold her, der nærmer sig guldet. Det skal være deres første guld siden 1979, så selvom intet altså er afgjort endnu, ja, så begynder det at gå Fynborgernes vej, må man sige. Det gør det. Jeg tror ikke, man skal afskrive Gentofte nu, men det er klart, det bliver rigtig svært. Men altså, kæmpe skubbelse for Gentofte, det kan der ikke være nogen tvivl om. Nej, man kan også se det på dem. De går af os, og jeg tror, alle har en fornemmelse af, at de har 10% mere i sig, men meget ros til Middelfart for også fra en lille periode, synes jeg. Meget stabil indsats og super forsvarsspil. Og store dele af kampen, rigtig godt serv- og modtagningsspil. Og det er lige præcis i de perioder, hvor der serv- og modtagningsspil falder en lille smule, hvor så Gentofte tager chancen. Men det får de stabiliseret. Men du mener altså godt, at Gentofte kan nå at komme tilbage i den her finaleserie? Altså, jeg vil stadigvæk være overrasket, hvis det